Man er jo primært kødædende, spiser slet ikke så meget grønt, men det har nok mere at gøre med, hvor sparsomt det eksisterer, hvor de kommer fra. De er glade for at få noget grønt i deres kop. Ja, det er en Putin. Jeg kunne tænke mig, at børn, der kan være lov at se det her, kunne gerne have lov til lige at stille sig forrest her hen ved vinduet. Han fik lige en fisk der, hva'? Som man kan se, så er der allerede blevet kastet lidt ud til ham. Det er en Putin. Ja. Hvorfor? Ja, det kommer han godt komme herhen. Det han får her i dag, Rasputin, det er primært noget selleri og både af bladselleri og også knoldselleri. Han får noget torsk smidt ud herinde. Og så tror jeg måske bare lidt andet spor af noget grønt også derinde imellem. Rasputin, som er derinde, han er relativt ny tilflytter her i Zoologisk Have. Han kom først. Мам, смотри. For what penguins? Penguins is for an aquarium or for that matter. No, let's go. Oh, let me look for here. Look. Det kan jeg snakke med jer. Hello. Es de rápido, Puck.